Jeg vil nu give dig oplysning om, hvorfor jeg og mange andre mennesker arbejder i network marketing-branchen i dag. De fleste mennesker laver network marketing hver dag. De bliver bare ikke betalt for det. Network marketing er at fortælle om og anbefale produkter og ydelser, du bruger, er glad for og kan stå inden for. For eksempel en film med særlige special effects, musik med virkningsfuld stemning, en god restaurant med udsøgt service, en dygtig tandlæge, en barnepige, der afleverer barnet i hel og ren tilstand, en driftssikker bil med plads til hele familien, en vin med høj smagskvalitet til en fornuftig pris, med mere. Prøv at lægge mærke til, hvor mange gange du selv og mennesker omkring dig laver network marketing i løbet af en dag. Kunne du tænke dig at vide, hvordan du kan blive et af de mennesker, der bliver betalt for noget, de gør i forvejen? Så hæng på. Først skal vi lige kigge på en forretningsmodel, der fungerer. Denne model muliggjorde, at jeg kunne bygge en forretning, der indbringer en anselig og stabil voksende indkomst fra 20 forskellige lande. Og det er ikke et sjældent fænomen. Jeg gjorde det med 0 ansatte, ingen tilgodehavende, ingen gæld og intet inventar. For nylig var der en, der sagde til mig, det lyder for godt til at være sandt. Mit retursvar var, er det en god nok grund til at holde op med at søge? Mellem alle de tilbud, der i dag bliver annonceret, er det mit håb, at du kan se dine muligheder, når de viser sig. Jeg vil virkelig bede dig om at læne dig tilbage de næste 20 minutter og sætte dig ind i informationen. Når filmen er slut, kan du kontakte den person, som henviste dig til denne mulighed, hvis du vil ændre dit liv og få opfyldt dine ønsker. Der er 3 forudsætninger ved drift af forretning, der er essentielle, uanset hvilken marketingstrategi man vælger. Den første forudsætning er et stort, ekspanderende marked. Hvis du for eksempel var en af de største pladeproducenter i dag, ville det gøre nogen forskel? Nej, det ville det ikke. Det spiller ikke nogen rolle, hvor god du er i pladebranchen, for hvert eneste år skal du alligevel arbejde hårdere for at bibeholde indtjeningen. Så det første, du skal gøre, er at fokusere på produkter, der har et stort potentiale for vækst. Den anden forudsætning er at have et unikt forbrugsprodukt. Jeg skal lige forklare unik. Hvis du ikke har et unikt produkt, er du nødt til at konkurrere på pris og tilgængelighed. Hvem har den bedste pris, og hvem er nærmest kunden? Samtidig er du nødt til at have en plan for at beholde dine kunder. Men hvis du har et unikt produkt, så er kunderne nødt til at komme til dig for at få produktet. Det næste er forbrugsproduktet. Hvis du har et langvarigt forbrugsprodukt, risikerer du at være arbejdsløs inden dit næste salg. Succes i forretningen kræver, at salget repeterer sig. Om det er hver gang nogen tager telefonen, forbindes til internettet, fornyer sit medlemskab, tænder for el eller tømmer en boks, flaske, tube eller dunk, så vil du have et salg, der gentager sig efter, at det er sat i gang. Konsumprodukter er særligt attraktive. Den tredje forudsætning er timing. Jeg taler primært her om trends i timing. I alle forretningssammenhænge er der mennesker, der tjener penge på grund af trends, og mennesker, der taber penge på grund af trends. Dem, der tjener penge, er dem, der er i front af store trends, og dem, der taber penge, er dem, der tilsidesætter trends. Hvordan kommer du i front af de store trends? Du studerer, hvad det er, der skaber den. Uanset hvilken branche du er i, skal du kigge efter, hvilke industrier, der ekspanderer, og hvilke, der kommer til at ekspandere. Jeg vil anbefale, at du ikke er loyal over for en branche, bare fordi du er uddannet i den, eller bare fordi du har lavet det samme i en lang periode. Husk, at den, som gør det, han altid har gjort, får det, han altid har fået. Lad os kigge på nogle af de oplagte trends. 1. Helse, også kaldet wellness, er helt oplagt. Lange ventelister på sygehusene, også de private sygehuse. Og flere ønsker at tage ansvar for deres eget liv. 2. Bevare sit ungdomlige udseende. Befolkningen lever længere og kan ikke lide, hvad alderen gør ved dem. 3. Pensionsordninger. Efterlønnen, folkepensionen, er den der, når du skal bruge den? 4. Sikkerhed og penge. Et større forbrug,
kræver en sikker indkomst. 5. Effektivitet. Mange har altid kigget på teknologi, der gør livet lettere. Jeg vil gerne afdække et vigtigt punkt. Har du nogensinde lagt mærke til, at der er mennesker, der tjener 200.000 kroner om året, og der er også mennesker, der på samme år tjener 20 millioner kroner? De tjener begge deres indtægt ved at arbejde 30-50 timer om ugen, ikke sandt? Hvad er det så person 1 ikke ved, som person 2 ved? Du er nødt til at forstå forskellen. Hele tiden hører jeg, at folk beklager sig over, at de er alt for optaget og ikke har tid nok. Folk reagerer, som om tiden ejer dem, og ikke omvendt. Det, jeg vil dele med dig nu, er den direkte grund til, at folk ikke opnår deres finansielle drøm. Det er lettere at gøre det selv, i stedet for at lade andre gøre det. Eller det er hurtigere at gøre det selv, i stedet for at lade andre gøre det. Jeg vil nu fortælle dig om forskellige indtjeningsmuligheder. Jeg kan dele det op i 4 grupper. Den første er job. Det er meget populært, og der er mange, der har et. Det at have et job er ofte ensbetydende med at stå op, før man har sovet færdig. Job kan derfor også oversættes som jump out of bed, eller just over broke. Du bytter din tid for penge, og du genererer fortjeneste til andre, men ved lønforhandlingen synes du ofte, at du er mere værd, end chefen synes. Enighed er derfor svær at finde. Du kan så uddanne dig i din nuværende branche, og på den måde stige en smule i løn, men garanteret formue er uden for rækkevidde. Derfor er der nogen, der vælger at blive deres egen chef, som selvstændig håndværker, advokat, ingeniør eller butiksindehaver med flere. Det at være selvstændig betyder ofte mere arbejde, mindre fritid, og du er den, der sidst får løn. I tillæg har du en stor etableringsgæld at tage dig af, og den kan du så hygge dig meget med om natten, når du ikke kan sove. Ofte ender det med, at det er banken, der bliver chefen. Ved at eje din egen virksomhed finder du hurtigt ud af, at du ikke har tid nok, når du prøver at lave det hele selv. Du er simpelthen nødt til at ansætte andre, så du kan få mere gjort. De arbejder bare ikke så effektivt som dig selv, men de ejer jo heller ikke forretningen. I både den første og den anden gruppe bliver du uddannet til noget specielt, og bytter herefter din viden for en andens penge. Det virkelige problem her er, at hvis du ikke bytter din viden for penge, så tjener du ikke noget. Så du ender op med at arbejde livet af dig. Den mest anvendte frase er, jeg er optaget, har ikke nok tid. Indtil en dag, når du bruger lidt matematik og finder ud af, at du ikke kommer foran ved at lave, hvad du gør. Normalt gemmer man sig bag ved tv'et og lader som om problemet forsvinder af sig selv. Det gør det ikke. Eller man uddanner sig i, hvad der i virkeligheden kreerer en formue. Den tredje mulighed er at drive big business, det vil sige at have folk i arbejde. Eksempelvis Jysk med Lars Larsen i spidsen. Han ville tjene flere penge ved selv at sælge alle dynerne, men den metode skaber ikke big business, fordi hans egen formåen ikke er tilstrækkelig til at skabe stor omsætning. Derfor har han mange folk ansat til at sælge, til gengæld tjener han selv væsentligt mindre per dyne. Fordelen er, at forretningen kører videre, selvom han holder fri en periode. Han har jo direkte fulgt opskriften fra en kendt amerikansk forretningsmand, nemlig Paul Getty, der sagde, jeg vil hellere tjene 1% af 100 menneskers indsats, end 100% af min egen indsats. Den fjerde mulighed er investering, det vil sige penge på arbejde. Dine penge er placeret i noget sikkert, men til et lille afkast, for eksempel 4% pro anno. Så du skal have mange penge investeret for at skabe et afkast, der er til at leve af. Hvis du for eksempel behøver 60.000 kroner per måned, så skal din investering være 18 millioner kroner. Så derfor er denne mulighed kun for et absolut mindretal af befolkningen. Fællesnævneren for big business og investering er, at du får en uafhængig indkomst, enten ved at have mennesker på arbejde eller penge på arbejde. Network marketing er big business. I den traditionelle form for markedsføring har vi her producenten og kunden hernede med de forskellige led i distributionskæden, som kunne være en grossist,
et agentur, salgskonsulenter, detailbutikker og et stort reklamebudget. Alt sammen led i kæden, som hver især naturligvis skal have deres egen fortjeneste. Vi kan bruge eksemplet med en stor kædeforretning. De vil placere en butik i en by med 8.000 indbyggere. Kunderne kommer hen og handler i butikken, altså et udsalgssted, der håndterer rigtig mange kunder. Når network marketingfirmaer distribuerer produkter, så er det ganske anderledes. Producenten vil naturligvis gerne have, at varerne kommer ud til kunderne, så de bruger tilfredse kunder til at anbefale deres produkter. Via mund-til-øre-princippet. Dette kræver, at produkterne har en særlig høj kvalitet for at skabe tilfredse kunder. Så i stedet for at have store udsalgssteder, så vil de hellere have små butikker, som bliver etableret af tilfredse kunder. Men producenten vil selvfølgelig gerne nå ud til mange mennesker, og dermed generere en stor omsætning i samme område, så derfor laves der forhandleraftaler med mange personer, det vil sige rigtig mange små butikker. En butik i network marketingbranchen betjener typisk 10-30 kunder om måneden, og butiksindehaveren er en tilfreds kunde, der ønsker at skabe sig en ekstra indtægt ved at anbefale produkterne til andre, fuldstændig ligesom han tidligere har gjort, dog uden at have fået penge for det. Jeg startede selv på den måde med en lille butik og opnåede hurtigt en ekstra indtægt på 3-5.000 kroner per måned i min fritid. I en by med 8.000 indbyggere kan man med denne markedsføring skabe plads til et sted mellem 200 og 500 små velfungerende butikker, altså personer, der handler med produkterne. For at håndtere en så stor forhandlermængde, når de skal uddannes og få kompetence, kan man vælge 2 måder at håndtere det på. Enten kan firmaet etablere en uddannelsesenhed, der så rejser rundt og træner alle forhandlerne. Dette er en dyr metode. Alternativt kan firmaet lade forhandlerne rejse hen til diverse uddannelsessteder, men det giver meget besvær og udgifter for forhandlerne. Den metode, de fleste network marketing firmaer benytter, er at give en løn til de kompetente forhandlere, der lokalt kan uddanne nye forhandlere. Dette kan godt blive en god forretning for den enkelte forhandler i form af den lederskabsbonus, de får udbetalt. Samtidig er det en fordel, at underviseren selv er aktiv forhandler, og dermed har fingeren på pulsen med, hvad der sker i markedet. Jamen, er det ikke en pyramide? Jo, det er det. Men det er ikke den geometriske figur, folk har problem med. Denne geometriske figur er sandsynligvis formen på dit familietræ, regeringen. For arkitekten er det den stærkeste form, vi nogensinde har kendt. Hver eneste organisationsstruktur i hele verden har den form. Så det er altså ikke formen, der er problemet. Lad mig skitsere, hvordan folk på toppen tjener alle pengene. Her er en typisk organisation, vi kalder den Dansø. På toppen har du en administrerende direktør. Tjener underdirektøren mere end den administrerende direktør? Nej, normalt ikke. Tjener ledergruppen mere end direktøren? Nej, hvis de gjorde, så var direktøren nok ikke direktør ret meget længere. Denne struktur kaldes delegation. Grunden til, at direktøren kan fortælle ledergruppen, hvad de skal gøre, er, at han tjener mere. Ved at trin nedad i organisationsstrukturen tjener mindre, det kaldes kæden af kommandoer. Folk på toppen tjener mest, og folk i bunden tjener mindst. Der findes ingen udordnet administrerende direktør i virksomheden Dansø, der får en lønforhøjelse på 2 millioner kroner om året. Det får han, fordi han har folk på arbejde. Den øverste chef tjener på produktiviteten af alle ansatte i virksomheden. Det uretfærdige er, at det kun er den administrerende direktør, der har mulighed for en så stor øgning af indtægten, hvor dem i bunden, som arbejder samme antal timer, skal kæmpe for at få et par kroner mere i timen. Er det fair? Nej, ikke helt fair. I network marketing derimod har vi en fordeling, der genererer indtægt til dem, der skaber omsætningen. Over en periode knytter en forhandler A, for eksempel 2 nye forhandlere til sin forretning. Han lærer derefter disse 2 at gøre det samme, hvorved der nu tilsammen er 6 forretninger i gruppen. Når så dem på anden trin igen får 2 forhandlere hver, bliver gruppen på 14 personer med hver sin forretning, som A får en bonus af.
De seriøse network marketing firmaer udbetaler kun bonus til og med 3. eller 4. trin for at give systemet langvarig levedygtighed. A får i dette tilfælde bonus af omsætningen for 14 personers arbejde, selvom de alle har hver sin selvstændige forretning, fordi han har vist dem, hvordan de skal arbejde med deres forretning, ligesom han selv fik hjælp, da han startede sin forretning. Alle i virksomheden kan tjene på det samme antal trin. Jeg vil her bruge 3 trin for at vise, at dette er en mere retfærdig struktur. Vi tager igen eksemplet med A, som kunne være mig. Min organisation består af 2 plus 4 plus 8 personer, i alt 14 personer, som jeg får min bonus af. Hvis du bygger en større organisation, for eksempel 3 plus 9 plus 27, i alt 39 personer, så vil du tjene mere end mig, selvom du er i min organisation. På det viste eksempel er dit første, anden og tredje trin uden for min rækkevidde. Din volumen ligger på det 3. trin. Er det fair? Ja, naturligvis er det fair. Der er folk i min organisation, der tjener mere end mig. Ved du, hvad jeg kalder det? Retfærdigt. Hvis det er dig, der genererer mest omsætning til virksomheden, så fortjener du mere overskud end nogen anden. Ikke sandt? Læg mærke til, at bonus kun udbetales, når der skabes et reelt salg af produkter, og at bonusen udbetales af firmaet direkte til den enkelte forhandler. Styrken i network marketing. Forestil dig, hvad forskellige arbejdsindsatser kan medføre af indtjening ud fra følgende opstilling. Dig plus 2 plus 4 plus 8 er lige med 14. Dig plus 3 plus 9 plus 27 er lige med 39. Dig plus 5 plus 25 plus 125 er lige med 155. Dig plus... Du kan så sige, jamen, jeg kender ikke så mange. Så husk på, at du i ovenstående opstilling selv kun finder henholdsvis 2, 3 eller 5 personer, du ønsker at arbejde sammen med, og at styrken ligger i multipliceringseffekten, også kaldet vækststangsprincippet. Vi kan også illustrere dine muligheder på følgende måde. På et almindeligt job arbejder du for eksempel 8 timer per dag, 5 dage om ugen, 50 uger om året og 40 år på et arbejdsliv. Dette giver i alt 80.000 timer. Lad os antage, at du gennemsnitligt tjener 200 kroner i timen, så vil du samlet tjene 16 millioner kroner i hele dit liv. Det lyder måske af meget, men mange har alligevel svært ved at få det til at slå til, og helt galt bliver det, når man så skal til at leve af efterløn eller folkepension. Det vil selvfølgelig være helt okay, hvis du som 20-årig kunne lave den aftale med din arbejdsgiver, at du fik udbetalt 16 millioner kroner første dag på jobbet, mod at du lovede at møde op hver dag de næste 40 år. Men det scenarie hører jo ikke lige frem til i den virkelige verden. Der er det snarere sådan, at når du har arbejdet en måned, så får du udbetalt lige netop nok til at overleve til næste lønningsdag. Hvad kan du ændre ved dette? Jo, du kan videreuddanne dig, så du får en højere timeløn, f.eks. 300 kroner i timen. Du kan også begynde at arbejde 6 dage om ugen, eller 60 uger om året. Det er enten en krævende eller umulig løsning. Alternativet kan være at følge Paul Gettys formel. Hellere tjene 1% på 100 personers arbejde end 100% på mit eget arbejde. I network marketing kan du følge denne big business formel. Lad os tage eksemplet igen, hvor du sideløbende med dit fuldtidsjob finder 5 forhandlere, som du lærer at gøre det samme. Du har dermed 155 personer i din organisation, der arbejder 10 timer om ugen hver. 50 uger om året. Det giver 77.500 timer om året. Lad os antage, at du tjener 5 kroner i timen af disse personers arbejde. Så giver det dig 387.500 kroner om året.
I de fleste network marketing firmaer er der ingen begrænsning for, hvor mange personer du må hjælpe i gang med en selvstændig forretning. Det virker ikke retfærdigt. Det er definitivt ikke retfærdigt. Det, der ikke er retfærdigt, er, at du først har forstået dette i dag, men det er der andre, der har. Men nu når du forstår det, udnyt det. Forskellen på de rige og alle andre er ikke et mysterium, det er brugen af multipliceringseffekten, også kaldet vækstangstprincippet, der er forskellen. Det er du nødt til at forstå. Som jeg har fortalt tidligere, så er du nødt til enten at have penge på arbejde eller folk på arbejde. Der findes ikke en mere etisk måde at gøre forretning på. Din succes afhænger af, at du hjælper andre til succes. Dette er essensen af network marketing. Er network marketing perfekt? Naturligvis ikke. Det er der ikke noget, der er. Hver branche har sine gode og dårlige sider. Network marketing har i dag mere godt end nogen anden branche for størst antal af mennesker. Vil det betyde, at du skal arbejde hårdt? Naturligvis. Er det det værd? Naturligvis. Fordi det er en investering af din tid, og ikke spild af tid, som det er at arbejde for andre. Summa summarum, rigdom kreeres ved at finde et unikt produkt eller en service, som mange mennesker har brug for eller vil have. Sørg for, at du får en genkøbsforretning ud af det. Vælg ved at kigge på trends. Hjælp andre med at få succes med deres forretning, så du får mere fra hånden. Sikre, at du tilbyder den samme mulighed for at vokse, som du har, til dem, du sætter i gang. Lad mig give dig et godt råd. Søg efter firmaer, der er medlem af Direkte Salgsforeningen. For her finder du firmaer, der har bevist deres levedygtighed i mange år, med produkter af høj kvalitet, samtidig med, at de har en høj etik og følger landets love. Den eneste lov, de ikke følger, er janteloven. Er jeg alene? Nej. I dag arbejder mere end 50.000 danskere i network marketing-branchen. Er der så plads til flere? Ja, vi kan se, at i USA arbejder 20% af den voksne befolkning inden for network marketing på heltid eller deltid, og i Europa er vi ca. 3% af befolkningen, så der er helt klart et stort potentiale. Hver uge starter mere end 200.000 nye forhandlere over hele verden. Er det muligt at afsætte produkterne? Ja, et stigende antal danskere køber deres varer gennem network marketing firmaer. Den gennemsnitlige stigning i omsætningen for medlemmerne i Direkte Salgsforeningen er ca. 30% om året. Hvor stor er denne branche? I Skandinavien omsætter branchen for 4 milliarder danske kroner. Er branchen officielt accepteret? Ja, Forbrugerombudsmanden har udtalt sin støtte til de seriøse firmaer, og Bill Clinton og Tony Blair har begge officielt udtrykt deres positive holdning over for direkte salg og network marketing. Bill Clinton sagde, direkte salg styrker vort land og vor økonomi, ikke blot ved at finde vejen til egen succes, men også at tilbyde denne succes til andre. Direkte salg er en del af en global bølge, som fremmer foretagsomhed og det individuelle initiativ over hele verden. Jeg sætter virkelig pris på den tid, du har brugt på denne forklaring, og jeg håber, at det har været oplysende og brugbart for dig. Du kan efter filmen kontakte den person, der har henvist dig til denne side. Han eller hun kan hjælpe dig med at opnå dine mål.